Hovmøllers Møbler ligger midt i Skive by. Forretningen føres videre i samme ånd, som den blev skabt. Nemlig som et talerør for det tidløse, det formfuldendte, det funktionelle og det solide håndværk. I 1907 blev virksomheden etableret som et møbelsnedkeri og blev efter 50 år omdannet til en møbelforretning. Hovmøller satte ikke lighedstegn mellem mode og moderne. Møblerne skulle, ligesom snedkermøblerne, kunne holde, og mennesker skulle kunne holde dem ud. Ligesom forretningen fortæller en historie, fortæller møblerne også deres historie. I dag er det Arne Honing, der er indehaver. Og sammen med Pia og en række andre dygtige medarbejdere lægges der vægt på den personlige og professionelle vejledning. I butikken finder du et bredt udvalg af dansk design. Hæng frakken og gå på opdagelse i forretningen.